skynd dig ind på Dustin.dk. Dustin. IT og hjemmeelektronik på nettet. Køb hjemmet og få den første film i hjemmets nye fantastiske samleserie, Dirks Filmperler. Ja, jeg er Charles Tante fra Brasilien. Charles Tante. Mere end halvanden times latterorkan. Så kan vi godt blive til en gang til. Start din samling nu. Forrygende underholdning med Dirk og andre elskede stjerner. Superbrugsen fejrer fødselsdag med masser af jubilæumspriser for hele familien. Lige nu får du en liter Ribena til kun 15 kroner, og en kasse Carlsberg Pilsner eller Grøn Tuborg til kun 84,95. Og husk at deltage i vores spændende fødselsdagskonkurrencer og vinde store rejsepræmier. Hurra for en madbutik lidt ud over det sædvanlige.